Og hvad har kapitel 13 i Hebreerbrevet med bogen at gøre? Velkommen til endnu en smagsprøve fra Studier i Bibelen. Vi læser Hebreerbrevet. Vi er kommet til det 13. og det sidste kapitel. Og de fleste læsere, der i dag læser det, vil føle, at her er der ligesom noget andet, der går i gang. Det foregående har været meget velstruktureret, vanskeligt, men dybsindigt. Det har været litterært. Og så kommer en afslutning, som ser lidt mere ud, som nogen vil kalde et brev, som har en række små øh, formaninger i måske lidt tilfældig orden, vil man synes. Det har fået mange til at teoretisere og sige, at det er i virkeligheden en anden, der har skrevet det og lagt det til som en hilsen. Men her er pointen når oldtidens eller antikens retorikere, altså talere, havde holdt eller holdt en tale og en prædiken, så var det en, en del af det etablerede mønster for en god sådan tale at afslutte med det, der bliver kaldt et per oratio. Dem, der slår op på vores hjemmeside og ser de indslag, der har været, vil se, at den indledning, meget smukke indledning, man finder i Hebræbrevets første fire vers, kaldes et eksordium. Det er altså en, en, antik retorik, som ligger bag den måde, hebreerbrevet er formuleret på. Og når oldtidens retorikere havde holdt deres bredden, så ville de afslutte det med en række små appeller, der ville vise tilbage til forskellige dele af det foregående, altså af selve hovedsagen, det vil være lidt gentagelse, og disse appeller vil så appellere også til følelserne og passionen. Det vil være afslutningen. Og forskere i antikens retorik har set ganske rigtigt, at det er lige præcis det, som sker i det 13. kapitel i Hebræerbrevet. Det er et sådan med et fint ord kaldt per oratio. Så hvem skrev det? blot nogle få vurderinger eller tanker omkring bogens forfatter. Som sagt, så tyder det på, at det rent faktisk er den samme, der har skrevet de første 12, som også har skrevet det sidste, eller talt dem, og det er blevet skrevet ned. Men hvem var det? En tidlig kirkelig tradition siger, at det er Paulus, og det er der argumenter for, men det er også argumenter imod. Jeg indrømmer gerne, at jeg føler mig ikke sikker på, at jeg ved, hvem det er. Blandt fordi teksten ikke selv siger det direkte. Jeg er ikke sikker på, at det betyder så meget for mig heller, fordi bogens fantastiske budskab er stadigvæk en inspiration for mig, uafhængig om jeg kender forfatteren. Nogle af argumenterne for eller imod kan lyde mindre overbevisende, og lad mig dele et pudsigt argument imod de breve som vi ellers har fra Paulus, de er alle sammen indledt på den måde man indleder brev på, ved at han har sine personlige hilsner fra sig selv i begyndelsen. Det er ikke tilfældet her. Og selvom vi i kapitel 13, som kan ligne lidt et brev, kan se at i efterskriften så ved den dem som får brev til Sydanerne oprindeligt, hvem forfatteren er. Det er bare ikke sat på skrift for vores skyld. Men det at der ikke er en sådan identifikation, har samtidig fået nogen til at sige, så kan det ikke være Paulus. Nu er det ikke et normalt brev. Det er en prædiken. Men tænk lige over argumentet et øjeblik. Hvis det ikke er Paulus, fordi det ikke er fortalt, hvem han er, så må konklusionen være, at, at bogen slet ikke er skrevet for der er jo ingen, der har identificeret sig som forfatter i den tekst, vi har. Og så tilbage til selve sagen. Hvad står der så i dette afsluttende per oratio, som det så fint hedder? Du kan inddele kapitlet i tre afsnit. De første seks vers taler om eller giver formaninger til at leve et trofast liv i taknemmelighed, i Guds familie. Der tales om broderkærlighed, om gæstfrihed, om ægteskabet. I kapitel 12 fra vers 4 er det lige netop en hovedpointe, I tilhørende nu Guds familie. Nu bliver forfatteren lidt mere praktisk og giver nogle, nogle konkrete formaninger og appeller til øh, menigheden, som har sluttet sig til den guds familie, som er på pilgrimsrejse mod det forjættede land. Så har vi fra kapitel 7 til og med 16 et afsnit, hvor der er talt specielt om de kristnes forhold til deres ledere. Læg mærke til, at det indrammes. Tænk på jeres ledere, står der i vers 7, som har talt guds ord til jer. Betragt udfaldet af deres livsløb og efterlign deres tro. Det er afrundt i vers 17. Adlyd jeres ledere og ret jer efter dem, for de våger over jeres sjæl. Det store højdepunkt i denne beskrivelse af lederne er naturligvis, når den egentlige store leder præsenteres fra vers 8. Jesus Kristus er den samme i går og i dag og til evig tid. Og så tales der om hans rolle som ypperste præst og om hans offer på Golgata. Og disse illustrationer er naturligvis kernepunkter i alt det, som er sagt i det foregående. Det er så interessant, at i slutningen af vers 16, altså i slutningen af dette afsnit, der er der et udtryk, som på græsk er knyttet nøje til det, vi har i slutningen af kapitel 12. Der står der i kapitel 12, at vi skal med tak tjene Gud, som det er hans vilje. På dansk har man i kapitel 16, 13 i vers 16 sagt, det, som Gud finder behag i. Disse to ord er knyttet sammen Eurasteos øvra, øv, og Eurastas. Så det er det, Gud finder behag i, og på den måde har forfatteren ligesom også indrammet det afsnit. Så afsluttes der med en hilsen med bøn, med ønsket om bøn og velsignelse, og nogle få slutningsønsker, som det vil være naturligt, og det kan have været det, som er, har været en del af det, der har været overbragt, når denne prædiken har været nedskrevet og sendt videre til de tidlige kristne. Og lad os så slutte med det, som bliver afslutningsdelens hovedvers. Jesus Kristus er den samme i går og i dag og til evig når man ser på Hebræerbrevets forhold til, til tid eller beskrivelse af tid, så tænk over for eksempel trosdefinitionen i kapitel 11 i det første vers. Tro er fast til det, der håbes på, det er det fremtidige. Overvisning om det, der ikke ses, det er, som, det er Jesus som ypperste præst i himlens helligdom nu. Vi ser ham ikke, undtagen i tro. Den tro og den handling, den måde vi lever på i tro, er baseret på, at Gud allerede har talt. Han har talt hvis sit blod i Jesus Kristus. Det er troens grundlag. Så her har vi Hebræerbrevets understregning af, hvad skal vi sige, tre, de tre tidsfaser for os, fortid, nutid og fremtid. Jesus Kristus er den samme i går og i dag og til evig tid. Det er, også når vi læser alle de dybsindige tanker, vi øvrigt får i Hebræerbrevet, det er bogens kernebudskab. Tak fordi I har lyttet med til disse smagsprøver fra Hebræerbrevet. Vi går snart i gang med et nyt studium. Det bliver af første Mosebog, og der kommer også nogle smagsprøver der, og I er velkommen tilbage.